Home points updated. Nej. Altså, køber vi hund. Ja. På grund af, at det kunne være dejligt. Ja, det gør det. En gang kunne man købe det. Og det tror jeg stadig, man kan. Nej, men jeg kan se månen. Den er 60 meter op. Så det er en, man ikke kan se. Det er meget svært. I kan se jer her. Ikke noget andet end alt, der står der, hva'? Står det. Ej, okay, vildt nok. Ja, okay. Hold da op. 120 meter må jeg få den op. Nå. Så. Ej, hvor vildt. Vi har en søn på, han er lige blevet 6, han har fået sådan en drone fra BR. Ja. Det første vi gjorde var at flyve den op i et træ. Ja. Men vi skal lige lære den at kende, tror jeg. Hvordan vi får den til at virke, Gitte? Jo. 2 gange var den oppe i et meget højt træ. Max altitude reached. Gammel nok, så vil han give mig en tur sådan dertil. Ja, det er fordi han kender en der flyver. Er det ikke? Skal du prøve? Hvordan gør man? Nu får vi lige ned, så vi kan se den. Den er 120 meter oppe. Ja, ej, hvor er det vildt. Ja, der er ikke noget, så det ikke kunne se den før. Ja, så forstår man godt, der kan blive nogen rundt og lave spionage rundt omkring. Men altså, det er helt sindssygt. Altså, sådan en park her koster 2800, ikke, med 3 batterier. Det er det. Og så... Så skal du bare have en gammel telefon at sætte på, ikke? Ej, Eller... det. Det ligner den lille ufo.
meget god til at styre den, kan man sige. Det er faktisk utroligt let. Ja. Prøv at se her. Prøver I det? Sætter den for langsomt. Okay, man. Prøv at sætte den. Så. Den der op og ned, og lidt frem og dreje rundt. Du kan prøve at se, hvad den gør. Ja, jeg har altså ikke forstand på det, så jeg tør ikke at... Den kan filme den på dag. Kan man ikke se den. Prøv det andet håndtag. Se, hvad det gør. Skal den også op? Nu flyver du bare opad. Ja. Prøv at kigge op på det. Prøv at tage den lidt længere ned, så tager du den der ned. Så kan det være, du kan flyve den denne her vej, herover af. Det er så, man ikke har solen i øjnene. Så skal du stille dig derover og kigge den vej i dig. Så du ikke får lys i øjnene. Hvis du stiller dig over på den anden bænk lige der kigger opad, så har du ikke lys her. Stadig ikke kigge direkte i solen. Så kan du køre den lidt til siden, derovre af. Se i det. Så kører den lidt til siden. Hvordan det? Så på det andet håndtag. Ja, så får du ikke sol i øjnene. Mega sejt, hva'? Ja. Så er det helt styr på. Har du prøvet det? Yep. Ved du, hvad du kan ønske dig, hvis det er til jul? Det er faktisk sådan en lille en, skal man have forsikring på 7 millioner. What? Ja, jeg fandt så en billig forsikring, for det koster 128 om året, ikke? Og man Ej. skal registreres, og Nå, ja, det kan jeg egentlig godt det er fordi, der er kamera på, og Ja, der ja. sidder 2 sensorer, og så vender en anden kategori. Ja, Så er det ude over legetøj. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men den er ret sej. Jo, nu stiger den altså virkelig. Højt op i dig. Hvor flyver du den her? Ikke. Er det vinden, der også skal tage den, Ja, eller? det tager den. Men den er meget god til at korrigere det selv. Det er filmen, så der kan man slet ikke se, at Nej, okay. det er Men det er meget... Men det er vel også nogle, de bruger til ejendomsmaler og sådan noget, eller hvad? Ja, det er lidt større, ikke? Jo. Så kræver det, så længe den vejer under 250 gram, så skal man ikke have, hvad det hedder, flyverkort, dronekort, ikke? Nej, okay. Certifikat. Har du prøvet det, Bølle, nu? Ja. Ja. Det er ret sjovt, hva'? Det er jo også fascinerende. Ja, da jeg var barn, der var det drager. Ja. Men fedt. Jeg husker, jeg fik en fjernstyrbil med en knap, så trykker, så kunne den dreje den ene vej. Ja. Det var alt, hvad den kunne. Så sørger du fik mange timer til at gå under. Nå, men tusind tak for, Ja, at vi det var da måtte så prøve. let. Hej, Gitte. Jeg vil sige tak. Tak. Det var så let. Ha' en god dag.